Ja, filmen er i gang nu, og vi skal høre lidt om et tågekammer. Det her er et tågekammer. Jeg har sat en alfakilde i her. Og så har jeg en lille lampe på her. Den må få 12 volt, så den lyser ind i tågekammeret. Og det første man skal gøre, det er, at man tager låget af, og så placerer man, der er sådan en lille væge nærmest herinde, og der kan man dryppe noget sprit på. Cirka 1-2 kubikcentimeter sprit. Nu fik jeg godt nok fladret det til. Det skulle jeg nok til at kunne køre i en halv times tid. Det var vist okay. Så sætter vi låg på. Det næste der skal til, det er, at vi skal have noget kulde. For kulden, nu bliver der dannet spritdampe derinde. Og kulden bevirker, at de spritdampe bliver underafkølet. Og da vi laver cirka minus 70 grader her, så vil bundpladen derinde, den vil blive de der minus 70 grader. Så nu skal vi lige lave det, og det gør jeg her i en trykflaske med kulsyre. Vi skruer op her. Jeg vender lige bunden i vejret på den her, fordi vi skal have bunden op. Vi har sådan en plade her. Vi skal lige stå og køre lidt. Hvad er det, der skal være der? Det er koldioxid. Ja. Der bliver lavet ret meget is. Jeg ved ikke om vi er måske ved at løbe tør for det. Det ser da ikke godt ud. Så må der være nogen, der har brugt meget af det. Ja, det var meningen, I godt kunne lave det her til afgangsprøven selv, men nu skal jeg så lige se om... Ja, vi har fået masser af is her. Isen her, der bliver lavet her, kan I se, det er minus 70 grader, så vi kan se her, der er blevet lavet en masse is. Og det brænder, så man skal helst ikke røre ved det, så nu skubber jeg lige derned. Ja, der er sådan set ikke så godt lavet det her. Jeg tror ikke, der er ret meget koldioxid tilbage. Så. Det er jo lidt ærgerligt. Det tyder på, at der er nogen, der har brugt det til alt muligt andet. Det kan være nogle af de der, der synes, det er sjovt at lege. Der har brugt det til nogle andre ting. Sådan. Så får vi et pænt lag is her i bunden her. Og så vender vi det om her, sådan så vi får bunden dækket. Og så sætter vi sådan en isolation på, og så lukker vi, og så vender vi rundt. Så skal jeg helst have vendt det sådan, så jeg ikke har tabt alt damp. Men skidt nu med det. Der kommer nok noget mere. Så skal det stå rimelig stabilt. Det skal helst stå vandret, for ellers så glider dampene derinde, de forsvinder over i den ene side. Sådan. Så må vi håbe, det er godt nok. Så tænder jeg. Ja, der er fine spor allerede, så jeg kan se noget lidt. Men vi skal lige have slukket lyset. Kan du ikke lige slukke lyset først? Ja. Sådan. Så skulle vi gerne kunne
se nogle spor nu. Kommer over fra alfakilden herover. Ja, der var lige et spor der. Jeg håber, det kom med. Nå, det er ikke sikkert. Jeg har måske sat det for tæt på. Men prøv at komme herop og stå rundt om bordet heroppe. Hvad er det? Hvad skal man se? Så, se, der var et lille spor der. Det vi kigger efter, det er se, hvis der lige pludselig er en lille sky, der opstår. Det er så is, der bliver dannet. I kan faktisk se det der. Nu er der rigtig meget, det er faktisk rigtig flot. Det her, prøv at se, der er sådan nogle små skyer ud fra den der. Kan I se dem? Mm. Der kom der et langt fint spor. Man kan se det også der på computeren, faktisk, der kan man se det meget tydeligt. At der opstår sådan nogle hvide skyer. Ja, kom bare herover. Og så kig der, lige der opstår de, se. Der var nogle ret flotte, der kom en rigtig flot spor der. Og det der sker, det er, at alfastrålerne, som jo er 2 protoner og 2 neutroner, de drøner ind igennem spritdampene, og så spritdampene er underafkølet. Så og i det øjeblik, at de bliver ramt, så kommer der sådan en isdannelse. Og det er faktisk ret pænt det her, fordi de er helt herovre på den side, og de er der. Så det er ret nydeligt. Jeg ved ikke rigtig, hvor tydeligt det er der. Ja. Så på den måde kan vi altså bevise, at de der radioaktive stråler, de findes ved hjælp af de spor. Vi kan jo også se, at de findes ved hjælp af en Geiger-Müller-tæller, men det her, det er jo på en helt anden måde. Og det her forsøg kan I godt lave selv, men jeg kan bare se, at der er ikke ret meget koldioxid tilbage. Så det kan være, at jeg skal... Ja, det er jo noget møg. Men vi håber, der er nok, så det lige kan lade sig gøre. Men det kører på det sidste, kunne jeg se. Ja, det må være godt nok.